Hallo folkens, så er Petersen her med en ny video. Nu kommer den til at klunse i ordene. Men jeg er tilbage, og jeg kan stadig ikke finde mit hus. Og kan I se noget anderledes ved mig? Nej, jeg kan lige prøve at tage mit armor af. Så jeg kan se, at de ændrer. Jeg kan godt beholde bukserne på. Men kan I se noget anderledes med mig? Prøv at se dem bagfra. Jeg kan nu. Alligevel, det ser da ret smart ud alligevel. Og lige efter jeg er optaget, så kan jeg ikke ordne det lige. Jeg fik lige, at jeg måske kom til at overse noget. Ja, men vi som sagt, vi leder stadig efter vores hus. Jeg har kostet rundt i verden fra den ene ende til den anden for at lede efter den. Jeg kan stadig ikke finde det. Hvor pokker det også? Spiller hvad der er lidt lækkig, skal vi sige. Ja. Creative film, så kan jeg bare skifte det til nat. Keder mig seriøst. Seriøst. 100% seriøst. Jeg kan mærke, at der kommer til at være en kedelig episode. Vi leder så stadig efter vores hus. Og som sagt, folkens, jeg gider ikke at sige, hvad episoden kommer til at hedde. Og hvis I beder om det, så okay, I får det at høre. Måske min mus fucker lige her. Efter det der samme Minecraft Let's Play bla bla bla. Episode 5. Vi leder stadig efter vores hus. Måske lige efter den når jeg er optaget, så kan jeg måske fortsætte med at lede efter mit hus, hvis det ikke spiller ikke alt for lag. Altså, måske ikke at spille Sims eller noget. Jeg prøver at downloade Bandicamera, så det kunne lykkes. Ja, men der kunne så kun optage 10 minutter, så jeg installerede det igen. Igen, jeg hader sumpe. Og lige nu, folkens, så sidder jeg faktisk og prøver, så man kan finde på dagens spørgsmål. Så længe jeg godt kan se, hvad klokken er. Den er 19:43. Altså, man kigger på nogle rigtig uret med at være 10 minutter i 8 om natten. Ja, jeg fik lige, hvad dagens spørgsmål skal være. Virkelig ved det. Nej. Har jeg sådan, du skal finde noget Minecraft noget? Nej, jeg har et. Ja, folkens, jeg har aldrig fundet på et dansk spørgsmål. Ja, Hvad har jeg gået til i fritiden? I må selvfølgelig gerne skrive det ned i kommentar. Hvad har jeg gået til fritiden? I kan for eksempel kigge på den der video, der handler om mig. Og min channel. Det var en af de første videoer, jeg lavede. Lige før mini-ekspedition kom. Hvis ikke gælder den, så lægger den på min channel.
Jeg tror snart, vi skal stoppe. Lækker! Jeg tror snart, vi finder det andet sted på. Jeg finder sgu meget sejt. Folken, hvor så vil jeg få? Jeg har fundet jo mand svær. Du. Og så man går sindssygt langsomt, når man tipper, jeg gør det, eller så. Jeg tror, vi skal til at runde af her. Ja, som sagt, siger.